Jeg strikker nummer 2 maske bag ved første maske, og så strikker jeg første maske. Og så tager jeg dem begge to af pinden. Sætter den sidste strikke tilbage på venstre pind, går bagved, strikker anden maske, og strikker første maske, og tager dem af. Nu har jeg 3 masker, så kan jeg godt begynde at lukke af. Men først sætter jeg den sidste over på venstre pind. Og så lukker jeg så den første af her. Nu har jeg første maske over, så derfor går jeg direkte bagved. Strikker anden maske. Strikker første maske. Tager dem af. Sætter over på venstre pind. Og lukker en til af. Og sådan bliver jeg ved. Her kan man se, at når vi strikker vandrette masker samtidig med at vi lukker af, så får vi ligesom 2 rækker masker, der ligger vandret. Man kan også kalde det en lille hestetømme eller en lille ejkort. For den ene er de vandrette masker, og den anden er maskerne, vi lukker af.